Det kan hurtigt gå galt. Det kan jeg bare se. Jeg skulle faktisk bare ned på stranden. Men jeg havde til første hjælp. Sammen med Kjeld. Altså, kan vende på igen. Ham ambulanceredderen. Det er altså godt. Det er virkelig godt. Det kan jeg sige. Primært bare, man bliver sgu sådan lidt smånervøs. Altså overalt, det der sådan lige kan gå galt. Så nu har jeg forsøgt at forberede mig, når jeg sådan drager afsted, jeg skal ud og gøre ting. Så og der er lige et par gode tips, vi godt lige vil dele med, som vi har lært. Det er et skal ned på stranden, ud og bade, alt det der. Så tager lige sådan en god liter skoldhed kaffe med. Ikke at du så meget har brug for en liter skoldhed kaffe i 30 grader, men hvis du stikker dig på en basic, så kan du bare ud og få ud til på det længere. Det er meget smart. Og skal du så ud og svømme, og der sker noget af et uheld af en form, så er det vigtigt lige at have enten en kniv eller en bitte saks med. Så hvis du hænger fast i noget farlig tang, så går du sådan lige over. Og så kommer du op til overfladen igen. Det er altså meget smart. Og så er der en pincet og desinficerende gagebind og en... Det er sgu da sådan en tægefjerner. Det kan du bruge til tanglever. Men det er vigtigt at være op forberedt. Det er rigtig vigtigt. Et andet godt lille tip, det er rent faktisk, at man ved hjælp af meget få midler også kan overkomme andre situationer. Så for eksempel, hvis du er nede og bade, så skulle du have det her med. Fordi så, hvis du brænder på en brandmand, så skulle du lave den der. Plus så kan du komme og købe Nix op og Henrik bagefter. Og få sand i hele hans maskineri. Så kan du godt få lov at skylde. Så det er altså meget godt. En anden vigtig ting, det er altså, at man husker at være forberedt. Så et lille tæppe, hvis det er, at I ser nogen, der får et hedeslag, så kan I pakke dem ind og sørge for... Nej, hvad er det? Nej, det er lidt lignende. Nå. Men så er det dem tæppet i hvert fald. Men en madras. I tilfælde, at I ser nogen, der er ved at falde eller har ud fra stenen af, at de ikke kan bunde, så kan I lige smide den der ind under. I tilfælde, at du selv har været ud fra stenen, du ikke kan bunde, så kan du lige holde den ud først. Så der er altså rigtig mange gode tips. Der er rigtig mange gode tips. Men som sagt, man bliver altså meget nervøs. Bare se op af jorden. Altså, dengang, at de fandt ud af, hvor meget de skulle have med, for at ligesom være forberedt på enhver situation, så skulle de have en ny bil. Der var ikke plads i ejsen. De skulle have tæpper og termokander og sneskovl og salt og grus og et håndsving og træk og... Der var ikke plads til nogen af dem. Så de skulle have en ladbil. Det skulle ikke have valgt. Men de føler sig meget trygge. Det gør de også. Men det er også, ligesom Kjeld han siger, der er ikke noget, man kan ligesom have for mig i dag. Så han har købt sig en hjertestarter. Det er også meget godt, fordi at hvad er et hjem uden sådan en? Der er måske en nede ved havnen, men når det skal gå rigtig stærkt, så er det altså rart, man ligesom kan rykke ud fra flere steder i byen. Så vi har tænkt på, at vi skal lave sådan et privat mødeverden, hvor Kjeld simpelthen bare får en walkie-talkie. Og så kan vi sådan lige page sammen eller ringe til og sige, så er det en spil. Møllevej 2. Ryk ud. Så, og det er stedet, det er som en alternativ til at ringe 112. Og Monika siger også, at han kommer først. Et andet rigtig lille godt tip, det er sådan en fætter her. Det er et førstehjælps mundstykke. Så hvis I ser en, der skal have brug for kunstigt åndedræt, og jeg tænker, hold det fast, så stikker jeg den der i, og så blæser det bare lige indtil bundventilen går, og det siger,
så ringe til Kjeld bagefter, så kan han komme i hjertestarterne. Der er måske et par ting, som ikke den Kjeld. Han har en ordentlig anaconda. Nej, han har en pyton. Han har en pyton. Pytonslange. Og måske en dansk dag. Det er ikke så heldigt, når man flytter sammen med Monika, for de er ikke sådan helt vildt med den. Jeg ved ikke helt, om man får lov til at beholde den. Nu er jeg sgu tabt trådet. Hvad fanden var det, jeg skulle i bunden? Jeg har tæppe, og jeg har en madras, og jeg har kaffe, og... Det er jo jeg sgu skåbe nu. Jeg har også brug for en pause. Jeg har just også brug for en pause. Der skal hedde kaffe ude i baren. Thank you.